Skramle ramle skolebussen. Men skramlen og ramlen, som af 1000 blikdåser, kom Busse, den gamle skolebus, raslende hen ad vejen. Den slingrede op ad skolebakken, og Jens buschauffør satte bremserne i, så det hvinede. I vejkrydset ved skolen rakte politibetjenten armen i vejret og standsede færdslen. Børnene hoppede ud af bussen og skyndte sig i skole. Det lyder som om den gamle bus er ved at falde fra hinanden, sagde politibetjenten til Jens. Jens gled ned af bussens gamle, knirkende forsæde og sagde til betjenten: Ja, bussen er lige til lossepladsen, men der er såmænd ingen, der vil lade den gøre i stand, før den falder helt fra hinanden. Det blev Busse naturligvis ked af at høre. Lige til lossepladsen, syede det i den. Ikke mig. Nu ved jeg, hvad jeg vil. Jeg vil køre min vej, for jeg har mange kræfter endnu. I samme øjeblik kiggede lærerinden ud af vinduet. Men hvad er dog det, råbte hun og tørrede sine briller. Hvad går der dog af den gamle skolebus? Den vender jo helt omkring. Se, råbte børnene, Busse kører sin vej. Må vi løbe ud og se efter den, råbte børnene. Det fik de lov til, og lærerinden løb også med. Politibetjenten havde ringet efter en hel motorpatrulje, som kom susende ned ad gaden på jagt efter Busse. Men Busse var ikke så let at få fat i. Den for som et lyn ned ad bakken og svingede rundt om hjørnet på 2 hjul. Med en skramlen og ramlen, som af 1000 blikdåser, hoppede den hen ad landevejen. Den susede over en stor bro og gennem et vejsving. Det er næsten som jeg flyver, klukkede Busse. Jeg kan se hele byen herfra. Farvel, farvel, vinkede den og smækkede med skærmene. Men det skulle den aldrig have gjort. Skærmene kom til at svinge sådan, at Busse ikke kunne holde farten. Vinden greb hårdt fat i den, og lige med et vippede den ud over en stejl skrænt og slog en hel masse kolbøtter. Den hvirvlede og hvirvlede rundt og landede til sidst midt i marken med de store gule blomster. Hvor blev den dog forskrækket. Tøf, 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 stønnede den. Jeg får nok aldrig børnene at se igen. Men Busse vidste slet ikke, hvor meget børnene holdt af den. De var alle sammen løbet efter Busse. Ned ad den lange bakke, hen ad hovedvejen, ned ad den anden bakke og over broen, hen til den stejle bakke, og til sidst kom de til marken med de store gule blomster. Der lå Busse og stønnede ynkeligt. Hvad er det? Råbte børnene og lyttede. Det er ligesom man kan høre Busse. I en fart gled de ned ad skrænten og løb ind på marken. Jens og betjenten kom løbende bagefter. Her er den, råbte børnene. Vores gode gamle bus. Ja, det er en god gammel bus, sagde Jens. Hør, dens motor går endnu. Sagde betjenten. Det er en fin gammel bus. Lad os holde et møde og se, om byen vil stemme for at lave Busse i stand, så den bliver som ny. Hele byen kom til mødet. Da der blev spurgt, skal vi lave Busse i stand, så den bliver som ny, råbte alle folk, ja, ja. Der kom en kranbil og hentede Busse ude på marken med de store gule blomster. Og så blev den trukket hen til et stort bilværksted. Og nu tog mekanikerne fat. De reparerede dens motor og ordnede dens bremser og gav den helt ny dæk. Vognmalerne sprøjtede den rød over det hele, og sadelmageren satte nye læderbetræk på dens gamle, slidte og hullede sæder. Nu skinnede Busse som en nyslået toskilling. Så fin og god var den blevet. Når Busse nu kører op over bakken med alle børnene på vej til skole, spænder den fornøjet. Aldrig mere summer det lystigt i den. Vil jeg være en skramle-ramle-bus, der laver lige så meget spektakel som 1000 blikdåser.